Det er politiet. Jeg vil gerne bede jer alle sammen om at stå op og så følge med mig. Ja, den holdt for voldtægt. Den første tanke, jeg får, da jeg finder ud af, at Jesper er blevet anklaget for voldtægt, er, at det her, det kan ikke passe. Fuck, jeg har det sygt dårligt, jeg har, det mener. Jeg tænker bare på Jesper. Nej, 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 nej. Ej, det kan jeg slet ikke lige. 2 sekunder. Jeg ved godt, det er monsterhårdt for os alle sammen. Det er det. Det er det mest surrealistiske, jeg nogensinde har været udenfor. Det er så ubehageligt, som noget overhovedet kan være. Det eneste, jeg tænker på, er bare, hvordan Jesper har det, og hvor Jesper er henne. Hun var så fucking villig hele aftenen. Render efter ham ind i huset og vil en hel masse ting. Og så hun får dårlig samvittighed, fordi hun fucking har fundet ud af, at hun lige har en kæreste derhjemme. Det her det er simpelthen for langt ude, og jeg har aldrig nogensinde oplevet noget... Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Politiet rykker mig til siden, og jeg bliver afhørt noget. Lige pludselig står der bare en betjent, der siger, at jeg skal afhøre. Så først så tænker jeg bare, at det er en fucking dårlig joke. Kim, der laver payback, fordi vi har lavet vores prank med fødselsdagen. Ja. Han har ikke gjort en skid forkert. Han har ikke gjort det. Jeg bliver mega frustreret, når jeg hører, at det handler om, at han er anklaget for voldtægt. For det var den fucking killing der ville knipse, og det er fuldstændig hjernedødt, hvad hun har gang i. Hun kravler på ham. Ja, på, at det gør jeg. Alle så det. Han gør intet forkert, den mand der. Og ja, det eneste, jeg tænker nu, det er bare, hvor er han hen? Hvorfor? Han skal ikke sidde et andet sted og ligne en idiot, fordi der er en fucking Kelly, der ikke kan stå ved, hvad hun fucking har lavet, mand. Jesper, han er da knækket. Jeg har det så ondt. Jeg er så ked på hans vejen. Altså, det er... Jamen, jeg er så frustreret. Hvorfor kan du være så fucking hjernedød, mand? Det er fandme ikke pas, mand. Hvor skulle han have gjort det hen? Derude eller derinde? Udenfor. Nej, nu kom. Seriøst? Det var det eneste sted, det knaldede jo. Nå ja, for derefter så tager man sin voldtægtsmand med ind på værelset. Det gør man da, så lægger man sammen med ham. Ja. Ej, kom nu, mand. Kom nu med noget. Ej. Det er en fucking dårlig drøm, det her, altså. Jeg tror slet ikke, hun er klar over, hvad det er, hun render og laver. Jeg har ikke vrælt. Sidst jeg vrælte, det er 5 år siden, min bedstefar døde. Jeg har ikke vrælt siden, men jeg har vrælt det. Men det er frustrationer. Ja, fordi jeg kan ikke gøre noget. Vi er bange. For jeg kan ikke gøre noget. Der er ikke nogen, jeg kan tage fat i. Jeg kan ikke sige... Man kan ikke gøre noget. Nå, vi og jeg er i den spær sammen med hende der, hun er totalt slikken. Det kan jo ikke hans liv, hvis han ved at give ham sådan en falsk anmeldelse. Møgtøs, mand. Hun står og kysser Jesper farvel, inden hun går. Hun er jo ikke normal, altså. Det er jo fuldstændig sindssygt. Fuldstændig sindssygt. Jamen, det er så synd for Jesper, det her. Det er så sindssygt. Hun kan ødelægge en skyldig mands liv af. Lige præcis. Fordi hun fucking dummer sig, mand. Det er jo respektløst at gøre. Jeg ved ikke, hvad der går igennem hendes hoved, at hun kan finde på sådan noget. Men så kan systemet se, hvordan piger de er om dagen. Det er derfor mange af dem, der faktisk bliver voldtaget. De har ikke en fucking chance i systemet, mand. Det er derfor politiet, de ikke kan tro på piger mere i dag. Piger, der faktisk har været udsat for sådan noget. Vil hun ikke også ind og sove med ham og sådan noget? Jo, og så kommer hun ind og kysser ham farvel og går. Og så kommer hun i tanke om, at hun lige imellem, når hun kommer hjem. Altså, så må man kræfte med at samle benene i stedet for. Jeg synes, det er dybt godnat. Får du sådan en dom, at du kan ikke slippe af med det? Ja. Og det er folk, de tænker, nå, jamen, kan det være, at han har gjort det? Kan det være ikke? Ja, så kan folk gå den her tvivl, ikke? Ja, og så går de der, og så kan du have hængende sådan noget der resten af livet, mand. Det er fucked up. Vi hjælper hinanden lige meget, om vi alle sammen ligger ned, så det skal nok blive godt igen. Det løser sig. Det, der bare er fucking irriterende, det er, at Jesper han skal have sådan en over hovedet. Det er nu, man kan mærke, at vi er en familie. Det er, når tingene de ramler, man kan mærke, at vi er en familie. Ved du, hvad klokken er? Lidt over 12. Nej. Er det ikke? Den er 1:30. Nej, det er klokken 1:30. Så tror jeg også, det er på tide, han kommer hjem, ikke?
Så jeg er bare pisset nederen over, at vi ikke var der for ham, eller kunne gøre noget som helst, og han har stået alene med den hele. Det er så dejligt at se ham igen. Jeg savner ham helt vildt. Helt vildt. Du har en lort af dag, mand. Hvad så? Godt at se dig. Lige måde. Det er dejligt at komme hjem til hjernen igen. De er glade for jer hjemme, og de siger, at jeg er der 100%. Og ja, de fleste af dem, de har jo set, hvad der fanden der foregik, så de siger også, at hun er helt væk hende. Der er ikke en skid i det. Jeg tror først, det var en dum joke, fordi vi har taget røven på Kim. Men så røg jeg den der dragt der, og så blev jeg så kørt til en eller anden kælder, jeg blev smidt ind i, hvor jeg skulle ligge og vente. Selvom man kan se, at han er langt nede, og han er ked af det, så synes jeg alligevel, at han tager det flot. Så blev jeg kørt ud på sygehuset, så jeg stod og fået en retsmedicin i morgen, og jeg tjekkede min krop i hoved og røv for kratmærker, og jeg ved ikke hvad, og DNA-prøver og blodprøver. Og jamen, det er så pinligt, der er nogen derude, mand. Sådan en lignende fem minutter, jeg slår ind i hjælp. Man kan fandme se, at han er et knust menneske, og man ser normalt ikke ham ked af det eller hænge med mulen, så det er fuldstændig, ja. Hvad så nu? Er det helt afsluttet? Jamen altså, jeg blev løsladt, så det er godt tegn. Ja, selvfølgelig. Jeg er så træt af livet lige nu, det er jeg virkelig. Jesper, han er helt tom i blikket, og Jesper, han er meget ked af det. Han må have det så dårligt. Man kan ikke forstå det. Det er jo noget sindssygt, når man bliver beskyldt for. Det er det værste. Det er det værste, at blive beskyldt for. Ja, det er det værste. Selvfølgelig. Ja, for fanden ville hun sig ind. Hun var total game hende der. Det har vi alle sammen stået og set på. Ja. Nå, hun er nok bare blevet flov. Jamen, det er sgu lige meget. Det gør man ikke. Det gør man ikke. Nej. Havde det været derhjemme, så havde du ikke kødelægge alt der for dig. Ja, det kan det alligevel. Altså. Nu er jeg stemplet. Men det er vi alle, jo. Det er jo. Vi alle sammen har set det. Ja, men stadigvæk. Altså. Ordet har været på mig. Ja. Og vi gør alt, hvad vi kan for os. Bare noget lort, mand. Ja, forstår det godt. Det er dejligt at vide, at alle de andre er der for mig. Det synes jeg virkelig, det er en god ting. Det er rart at vide, at vi står sammen. Godt at have dig tilbage. Jeg går lige tage noget, så tror jeg, skal lægge lidt. Jesper går ind, og han skal lige have et par mad, og så tror jeg bare, han skal ind og ligge i sengen, og så lige samle tankerne og få lidt styr på det hele, tror jeg. Fucking selv for Jesper. Ja, no. Og nok også en god fyr. Jeg kan slet ikke klare at se, hvor han er bare om. Ej, det kan man slet ikke se ind i, hvordan han har det, altså. Havde det ikke været noget, hvor andre folk lige står og kigge på, og der har været vidner til det, så kunne det have været påstand mod påstand, og Jesper, han kunne have fået en dom, altså. Bror, det er jo langsomt mig, det kommer ned, det jeg gør. Det vi kan gøre for at hjælpe Jesper, det er at sørge for, at vi alle sammen vi får en hyggelig aften. Det er rigtig hårdt, det sidste aften, vi har sammen. Det er en helt rigtig måde at fejre den sidste aften på.